Nymfen Cepheus var altid fuld af lort, så derfor blev hun voldtaget. Hun føder Narcissus og spørger en profet, om han bliver gammel. Profeten svarer, hvis han ej kender sig selv. Og nu se, hvad fanden det betyder. Narcissus voksede op, og han var pænt fræk. Det var en elv, der hed Echo, der var træls og hele tiden snakkede om lort. Så guderne blev trætte og forbandt hende til kun at kunne sige, hvad den anden havde sagt først. Echo rendte altid rundt i skoven og var træls. Og en dag mødte hun den enormt selvglade og arrogante Narcissus, der havde været træls over en længere periode. Echo syntes, han var pænt lækker, så hun inviterede Viggo med rullekraven til Møns Klint. Desværre var Narcissus lidt vildere med sig selv, så han sagde, skrid, du har ikke noget gummi. Echo syntes, det var pænt træls, så hun krassede af. Men en dag så Narcissus en pænt lækker karl i søen og tænkte, damn, I like the way you work it, son. Da Narcissus nærmede sig den lækre dude, sagde Narcissus, fuck mit liv, du er en skanky hoe, og prøvede at gå hele vejen til tredje base. And it was at this moment that Narcissus knew he fucked up, and then he died.